I det nordlige Sønderjylland ligger en lille landsby. Beboerne der må ofte høre spøjse bemærkninger om, hvor de bor, da det tit forveksles med en havudsigt i Esbjerg. Vi kommer her til det idylliske sønderjyske Hjerting. Der bor ca. 250 mennesker i alle aldre i sognet. Landsbyen ligger ca. 3 km nord for Rødding, som den er forbundet med ved gode veje og en cykelsti. Den gennemgående trafik er heldigvis ført udenom byen. Hjerting har bevaret det gamle landsbypræg. Tidligere var her over 40 gårde af forskellig størrelse med eget mejeri, men udviklingen har ført til færre, men store moderne gårde. Her ligger en boldplads med legeplads og grill. Pladsen bruges flittigt i fritiden og er samlingssted i godt vejr. For børnene er der frit valg mellem børnehave og mindre skole i nabolandsbyen eller Rødding, hvor der findes børnehave og større skole samt en friskole. Kirken er placeret centralt i byen. Det er en af landsdelens mindste kirker og hører med til de ældste. Her modtages vi af præsten, der kender alt til bygningen. Hjerting Kirke hører til en af de meget små landsbykirker. Det er en kirke uden kirketårn, den har en tagrytter. Selve kirken er bygget i tidsrummet mellem 1100 og 1200, altså hører til de tidlige romanske kirker. I 1934-35 der sker der en større istandsættelse af kirken. Der har man lavet en opregning af, hvem der har lavet de istandsættelserne, og ved nogle af håndværkerne, der står der også, hvor meget de har fået, og hvordan man har skaffet midlerne til istandsættelsen. Og så har vi jo en meget interessant altertavle her i kirken, som har sin helt egen historie. Men inden vi hører den historie, skal vi lige besøge forsamlingshuset. Det er jo mest til private fester, og så er det jo eftermiddagshøjskole jo. Og er der en ting, Mia, det kan jeg ikke huske, det er Mia, det tror ikke det. Der er nogen, der sidder og spiller hasard, og bytter deres huse stille og roligt efterhånden, ja, så de taber også. Ja. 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 Jo, men det er jo de ting, som man er privatfest, der er lagt ud til, der er nogle gange, hvor jeg tror, der ligger mellem 25 og 30 gange. Hjertings beboere har adgang til det superhurtige bredbånd. Lad os søge på Trines glasværksted. Her producerer Trine sin glaskunst, som sælges rundt om i brugskunstbutikker landet over. Folk kommer langvejs fra for at deltage i hendes kurser. De lokale kommer i værkstedet og hygger sig og prøver at udfolde deres evner som glaskunstnere. Hov, der er jo vist noget med en historie om en altertavle, som vi lovede at få med. Den er ikke lavet til kirken her, men den er skåret som en altertavle til Sønder Hygum Kirke. Det gik sådan til sig, at præsten i Lindtrup Hjerting og præsten i Hygum, de mødtes ude på Vejse stue i Ribe, og de er jo i deres lokale sovne, der havde de lært at spille kort. Præsten fra Sønder Hygum, han blev blanket af og havde ikke mere at spille med. Og til sidst så sætter han Hygum altertavle på bordet og siger, værsgo, så spiller vi om altertavlen. Og derfor fik vi Hygums altertavle til Hjerting. De havde jo også fået lidt at spise og drikke undervejs, så pludselig så stod kromanden jo med en regning, og dem gav de sig så også til at spille om. Og det betød jo, at Hygum-præsten, han mistede også dåbsfadet. Damen ude spis ude til højre, hun var for et menighedsråd, der var hun lige dårligt nok påklædt. Så menighedsrådet besluttede egentlig, at når de nu skulle have malet op herinde, så kunne maleren godt lige give hende lidt mere tøj på. Det satte Nationalmuseet sig så imod, så hun fik lov at blive, som hun oprindeligt var tænkt. Samtidig med, at man har mulighed for hurtig internet og altså forbindelse til den globale verden, så ligger Hjerting midt i den fredfyldte natur. Vest for landsbyen ligger Hjerting Mose, en gammel tørvemose med uberørt natur, og mod øst ligger skovene, en rest fra de gamle dage. Men der er, hvad skal man sige, det der skal være, og mulighed for at knytte sig ind til omkring foreningsarbejde og det lille hyggelige lokalsamfund, som vi nu er her. Man kan være sig selv, og man kan knytte sig ind i de sammenhænge, der er her. Altså, så begge muligheder er her. Du er ikke tvunget ind i nogen sammenhæng, men du kan benytte dig af de foreninger og det liv, der er her, hvis det er det, man vil. Og det er der rig mulighed for begge dele.
Hjerting er et godt sted at bo. Kig forbi og se det med dine egne øjne. Velkommen til Hjerting.